Velkommen til i Marken med Vækst uge 5, her midt i april, hvor forårsvejret jo stadig er vanvittigt udfordret. Der er ikke sået en kerne, siden sidst vi så os her på kanalen sidste uge. Frygteligt. Vi skal tale om vindelrapsen. Jeg havde dårligt vendt ryggen til sidste uge, hvor jeg sagde, at der ikke var nogen insekter, til der kom et enormt angreb af glimmermøsser i den varme weekend. Det skal vi tale om. Vi skal tale om, at I skal se at forgøde jeres vinterafgrøder færdigt, både vinelrapsen og vintersæden. Se nu bare for at gøde den færdigt. Og sidst, men ikke mindst, de vore sædsmarker, der skal sås, og ikke kan blive sået, de står altså blevet grønne derude nu. Så velkommen til, og følg endelig med. I den forgangne weekend fik vi jo pludselig varmt og mildt vejr, og glimmerbøsserne myldrede frem. Her er der en enkelt en i knuppen. Så vi mange steder, i hvert fald i den yderste omgang på nogle marker, fik et angreb over skadetærsken, som jo er ca. 8-10 glimmerbøsser på en plante, der er i det stadie her. Sådan en mark som den her blomstrer ikke lige om lidt. Der går lige i hvert fald en uge eller halvanden. Så derfor er det nødvendigt at holde øje næsten hver dag, især hvis vejret skifter igen. Og her er vi netop i en mark, hvor der er tidlig blomstring, eller begyndende blomstring. Og som man ser, så er glimmerbøsserne jo i den grad trukket op i de gule blomster. Og der er faktisk ikke nogen i knopperne. Jeg har ikke rystet dem ud, det var altså fristende til dagens anledning her. Men der er faktisk stort set ikke glimmerbøsser at finde i knopperne. Så når blomstringen begynder, som den er startet på den mark her, så kan vi slappe mere eller mindre af. Der skal op mod 20 glimmerbøsser per plante, når blomstringen er startet. Og det er godt nok mange. Og hvis du beslutter dig for, at du skal ud og bekæmpe de insekter i vinterrapsen, så sørg nu for guds skyld for at få renset sprøjten vældig godt, især hvis du har kørt med for eksempel Broadway, Rexate eller i princippet andre produkter, det vi kalder SU-produkterne. De her produkter er det rene gift for vinterraps. Hvis du er i tvivl om den rigtige bedste rensningsmetode for din sprøjte, så ring til vores maskinkontor. De sidder klar. Bedre at få gjort det rigtigt, end at tage en dum chance. Lige så dybt frustrerende det er, at vi ikke kan komme i marken og få sås vores vorsæd, lige så imponerende og lige så meget bør man glæde sig over den kraftige vækst, der er i vintersædsafgrøderne, der vokser frodigt i det vejr, vi har. Her er vi i Vinderbyg, som er gødet færdig med kvælstof, og det vil jeg opfordre til, at man også får gjort, hvis man overhovedet kan komme i nærheden af sine marker, for gødet færdig nu med kvælstof i alle vintersædsafgrøder. Der er ingen grund til at vente længere. Undtagen måske i vinterru, hvor man ikke kan vækstregulere til brødru. Der er der nogle årsager til det. Eller selvfølgelig, hvis man dyrker brødhvede. Men alt andet bør gødes færdigt med kvælstof nu. Ikke alene er det hamrende irriterende, at vi kan få sået til tiden. Men dernæst, så breder der sig nu et grønt flor i mange marker. Her er det saftsus med noget så slet som rejgræsser. Her hvor der skal være vorbyg. Det her, det går ikke, gutter. De her rejgræsser, de går ikke i stykker af at blive havet op. De vil stå frodet i vorsæden, vorbyggen, og vi kan jo kun bruge en moderat dosis husar imod rejgræsser. Og så man haver her, er der overhovedet ingenting at gøre. Så i marker så er sådan herude nu, eller måske store vinteroverventerede tukkenbladede ukrudtsretter, der er det glyfosat nu, bare 360-500 gram, 1-2 dage før man sår. Det vil være en voldsom god investering at se at få gjort det.